Christine Rasmussen er 32 år. Hun arbejder som økonomimedarbejder i Hillerød Kommune. Hun fik sklerosediagnosen i 2006. Sklerosen startede med attacker, hvor Christine mistede synet på det ene øje. Christine har fået til Sabri siden 2007. Mine kollegaer, de er meget forstående og viser sådan meget omsorg over for mig, synes jeg. Det er tit, de kommer på arbejde om mandagen og siger, at de lige har læst en eller anden spændende artikel om sklerose i weekenden, eller har hørt om en anden, der har sygdom, eller lige har fået diagnosen. Og så jeg synes, jeg har nogle rigtig søde kollegaer, der interesserer sig meget for mig. De passer også på mig og ja, holder lidt øje med, at jeg ikke er for overbelastet i min hverdag. Så jo. Ved alle dine kolleger, at du har sklerose? Ja, altså mine nærmeste kollegaer, de ved det. Det er ikke nogen hemmelighed. Så det er noget, vi snakker om i det daglige, hvis der er et eller andet. Primært mærker jeg til, at jeg har problemer i forhold til træthed. Det kommer især sådan hen over middag, når vi har spist frokost, og jeg skal tilbage og i gang igen, så kan det godt være lidt svært at koncentrere sig. Når jeg bliver træt, så har jeg også tit problemer med mit syn, hvor jeg kan få lidt. Og så får jeg hovedpine og sådan bliver ja, udtrættet på den måde. Men det er det, jeg primært mærker til det. Jamen, hvis jeg ikke kunne arbejde, så ville jeg være rigtig ked af det, fordi jeg er rigtig glad for både de faglige udfordringer, jeg har på mit arbejde, men også det sociale liv, som der er sammen med mine kollegaer. Det er jeg rigtig glad for, så det ville jeg være ked af. Det at få et flexjob er egentlig en ting, som jeg faktisk gerne ville have, men som jeg PT har sat lidt på standby, fordi at jeg er jo primært ramt på mine kognitive funktioner, og det er rigtig svært ligesom at virkeliggøre eller synliggøre, hvor hårdt det kan være, og hvor træt man kan være, og hvor invaliderende det kan være. Så, og det er mit indtryk, at det er en udfordring i forhold til at blive godkendt til et flexjob. Så på en sin vis ville det være nemmere, hvis jeg havde mere fysisk handicap, så ville det være nemmere at ligesom komme igennem med det hos sagsbehandlere og dem, der nu skal bevilge sådan et flexjob. Så, men egentlig ville det passe meget godt i forhold til mit privatliv med tre små børn, og at det kan være hårdt at arbejde fuldtid, så bagefter komme hjem og være noget for dem om eftermiddagen. Det er i hvert fald noget, der giver nogle udfordringer, så det ville jeg ikke være afvisende overfor. Det kan godt være, det bliver en mulighed.